og velkommen til 11. afsnit af FDF TV. I dag skal vi både se lidt til Greja Kirsten, Tante Tina, Tue og Lennart. Men inden vi skal se noget til dem, så skal vi jo også lige høre hos Alberte. Og ja, hvor må det hemmelige gemmested er? Vi ved det ikke, men jeg håber hun har svaret til os. Vi stiller om til hende nu og ser hvor hun er henne og hvad hun er gang i. Tak til dig, Dolly. Ja, altså, jeg har jo glædet mig helt vildt til, at der igen blev stillet op til mig. Fordi i sidste uge, der så I mig jo bag i kredslederens bil. Og det var godt nok en spændende tur. Men jeg vil ikke fortælle så meget om det. I kan bare se med her. Okay, han er lige gået. Han er parkeret nu, ikke også? Og han er parkeret på Strandlyst. Jeg ved ikke, om I kan se det, men skiltet til Strandlyst er lige der. Men ja, jeg må efter ham. Der er ikke noget håndtag til bagagerummet. Jeg kan ikke komme ud. Vent. Jeg prøver at sidde der. Okay. Yes! Okay. Prøv at se, hvad der holder her. Det er formandens bil. Så må de være her begge to. Og vi er altså på Strandlyst nu. Igen. Det er lidt mærkeligt, men jeg tænker bare, at vi går ind. De er ikke her. Jeg ved, hvor de er. Her er toilettet. Så fik jeg jer. Eller. Ingen. Men der er også toiletter ovenpå. De må sidde deroppe. Vent. Jeg kan høre noget ude fra dametoilettet af. Hvem kommer der? Det er... Det tænker jeg også. Ja. Vi har besøg. Hej. De er her. Hvad laver du her? Ja, så fandt jeg jer igen. Jamen, det var ikke min. Sådan er det jo. Lige ved at planlægge at starte det, for vi kan jo ikke sidde og gå. Jo, men så planlæg godt. Har du lov at være på toilettet i fred? Okay, det er lidt mærkeligt, at de altid skal sidde på toiletterne, men ja, hvis bare de starter FDF op igen, så tænker jeg, at det er okay. Så fik vi afsløret det hemmelige mødested. Det har godt nok været en lang sag. Men jeg synes nu alligevel, at den har været ret sjov. Og jeg tænker da, at I også har synes, at det har været ret sjovt at være med til at hjælpe mig. Jeg er i hvert fald rigtig glad for, at I har givet os en tip ind til mig. Og nu er sagen jo slut. Og derfor så vil jeg også lukke ned nu. Så tilbage til dig, Dolly. Fedt, Alberte endelig fik opklaret sagen om det hemmelige mødested. Nu ved vi i hvert fald, hvor det er. De er godt nok skøre, hva'? Men nu skal vi stille op til Greja Kirsten, som sidder klar med en konservesdåse og nogle ispinde. Lad os se, hvad hun er gang i. Hej og velkommen i den fantastiske sol til Greja Kirstens hyggehjørne. Ja, jeg har super mange farveblyanter, og nu vil jeg vise jer, hvordan man kan få sådan en gammel og slidt dåse til at blive til en fantastisk blyantsholder.
Så jeg tænker bare, at vi går i gang. Til det, der skal man bruge en konservesdåse. Og 25 ispinde. Så man skal lige have spist nogle is inden. Og så skal man bruge to sådan nogle brede elastikker. Men jeg tænker bare, at vi går i gang. Vi starter med at tage en af elastikkerne og sætte ned over her. Og så tager vi egentlig bare ispindene, og så hiver man ud i elastikken. Sætter dem ned her. Og så skal de egentlig bare sættes rundt om hele vejen. Og det der med, at man skal spise 25 is. Det kan godt være, at man skal have lidt hjælp af sin familie, for ellers kan man altså godt få lidt ondt i maven. Jeg kan huske en gang, der sagde min far til mig, at hvis jeg kunne spise 3 is i streg, så kunne jeg få en helt ny dukke. Og det ville jeg jo gerne have. Men jeg fik altså godt nok ondt i maven efter de 3 is. Man skal lige sørge for, at de her ispinde, de står flot. Man kan godt rette lidt på dem bagefter, men det må helst ikke være for meget, for så kan de godt finde på at folde ind over hinanden og sådan noget. Det er ikke så pænt. Og det er jo mange ispinde, man skal bruge til sådan noget, ja. Men jeg vil gerne lige sige til jer, at man kan altså ikke bruge Magnum, fordi de har altså en anden ispind. Og man kan selvfølgelig heller ikke bare spise vaffelis. Fordi de har jo slet ikke nogen ispind, så det ville jo være skørt. Selvom de nu smager meget godt, jeg kan godt lide sådan nogle vaffelis. Altså, jeg er tit en, der kommer til at rette lidt for meget på tingene. Og det skal man altså ikke med den her, fordi så går den altså bare mere i stykker. Og det er jo ikke godt. Så det er, som det er. Jeg håber, jeg har nok ispinde. Ellers må jeg jo ind og finde mig en is at kunne spise. Ej, må ikke, jeg har nok. Jeg har lige lidt tilbage her. Og så når man er færdig med at sætte alle ispindene på, så skal man jo også lige ret dem til og sådan noget. Jeg kan se, der går lidt et eller andet galt hernede. Det skal jeg lige rette. Men igen, pas på med at rette for meget på det, fordi så går det bare endnu mere i stykker. Så det må være lidt som det er. Men jeg kan se, at min er godt nok meget skæv herovre. Det må jeg lige rette. Sådan der. Se, hvad der sker der. Der, sådan. Så tager man den sidste elastik her, og så sætter man den over her. Der skal man lige være lidt forsigtig. Sådan. Og så lad os fjerne de sidste pinde her. Så har man en flot blyantholder. Tak til Krea og Kirsten. Tænk engang, at en gammel dåse og en masse ispinde kan blive til sådan en flot blyantholder. Ja, sådan en vil jeg altså også gerne have. Ja, kan jeg bestille sådan en hos dig, Greta Kirsten? Men nu skal vi stille om til sødeste Lennart. Og jeg håber altså ikke, at han leger med maden den her gang. Lad os stille om, så jeg må se, hvilken fantastisk leg han har fundet på. Hej og velkommen til leg med Lennart. Ja, i dag du skal lege en rigtig sjov leg. Det er følekimsleg. Ja, og så har jeg fået mine dejlige venner fra FDF TV til at finde nogle ting, som de har lagt under de her fiskestykker. Og jeg har også nogle ting stående herude. Jeg må ikke kunne se, så lige om lidt, så tager jeg de her briller på. Og man kan jo lege den flere. Det skal man jo normalt. Men jeg er jo alene, så nu leger jeg den selv. Men I forstår det nok godt derude. Så jeg tænker bare, vi går i gang. Jeg tager det med på nu.
jeg skal lige... Og det er... Det er blødt om i håret. Åh, hvad er det? Hej, er det dig? Hej, lille Geo. Det er et marsvin, tror jeg. Ja, det må det være. Har du det godt? Hej, hej, hej. Ja, det er et marsvin. Gør det. Ja, så skal jeg lige passe på. Min briller ikke falder med. Nå. Det var jo en peruk. Hej, altså. Nå, så tager vi næste ting. Det er den her. Den er lidt høj. Vi tager brillerne på igen, og så skal vi have viskestykket af her. Den er lidt kold. Det må være en køkkenrulle holder, tænker jeg. Jeg venter noget her. No! Det er sådan en food processor, tror jeg. Ja, det må være mit andet liv ud. Hvad? Og det er mit pokal. Nå, ja, du har jo også været væk lidt tid, ikke? Ja. Du kan stå her igen. Så tager vi næste ting. Den er der. Så kører vi. Ej. Det har de godt nok ikke været så gode til. Den er jo nem. Det er min fra Lønnebær og Astrid Lindgren. Ja, det må det være. I kan jo se det, ikke? Det er min yndlingsbog. Så har vi den sidste her. Tak til dig, søde Lennart. En sjov leg, men også lidt mærkelig, synes jeg. Men det kunne da godt være, at vi skulle lege den næste gang, jeg kommer forbi. Nå, nu skal vi videre over til tante Tina, som sidder klar med en mærkelig ting, lavet ud af æbler. Lad os se, hvad det er. I dag der skal vi lave sådan nogle æblegebisser her. Og det man skal bruge til at lave sådan et fint æblegebis, det er et æble. Så noget jordnødssmør her. Og så skumfiduser. Og lidt frugtfarve. Og så skal man også bruge nogle tandstikker og sådan lidt. Men I kan jo se, der er det sat på her. Så det er en ret vigtig detalje. Men jeg tænker bare, at vi går i gang med at lave det. Så vi starter med at tage vores spækbræt, vores æble. Og så tager jeg og skærer. Jeg vil gerne ikke have kernehuset med, så jeg prøver at skære så tæt på midten af æblet, uden at kernehuset kommer med. Som I kan se, så er det ikke med her. Og så lægger jeg det her æble ned, og så skærer jeg en båd af her og en båd af i den anden side. Så jeg får et forholdsvis lige stykke æble her. Og det deler jeg så i to. Man skal helst prøve at gøre det så lige som muligt, så bliver det bedst. Og når jeg så har gjort det, så tager jeg mit peanut butter. Eller jordnødssmør. Så
med en kniv, og så tager man bare lige lidt. Det kan være, at I skal tage lidt mindre til at starte med. Og så smører man den ene side af begge æbler, ikke? Så starter vi lige herover. Og det behøver ikke at være meget, man putter på. Men sådan der, og så skal jeg også lige smøre det andet her. Okay, ja, altså det kan godt være, at jeg lige skal have lidt mere. Den her. Ja, sådan der. Whoop. Så er de ligesom smurt her. Så tager jeg sådan en skumfidus her, og så bruger jeg en saks til at klippe den over med. Så først så deler jeg skumfidusen på midten. Sådan så der er sådan to runde cirkler her. Og så tager jeg og klipper sådan nogle små ender af her. Og så tager jeg og deler det midterste stykke i to. Og når man så har de her midterstykker, så tager man og deler dem igen. Og det er dem, der bliver til tænderne. Og de andre kan man så bruge til øjne. Og nu må vi lige se, hvor mange tænder af gebisset skal have. Fordi her er jo kun 4, men det kan godt være, det passer måske. Det ved jeg ikke helt endnu. Prøver vi i hvert fald lige at sætte dem på. Jeg tror måske, det skal være 1 tand mere. Så tager vi den anden her, og så klipper vi igen den der af. Og så klipper vi bare lige en skive her nu. Og deler den i 2. Og så tager vi jo bare den ene og bruger her. Sådan. Så tager man den anden her. Og lægger ovenpå. Og så skal man lige finde sine tandstikker. Jeg skal bruge 2 til at stikke ned her. Og man stikker dem bare hele vejen igennem, så de holder fast på. Og så tager man lige sine øjne her. Og det er jo så 2 af dem, man har klippet af enderne fra skumfidusene. Sådan der. Og så vender jeg den lige om her. Jeg bruger sådan en pipette her, men man skal bare finde noget sådan... Man kan også bruge en vatpind, men man skal bare finde noget, så man kan lave en pupil på den her æblegebismand. Ja. Okay. Jeg skal lige have lidt mere farve på her, og så lige her, og sådan. Så! Tak til Tante Tina. Nogle mega seje æblegebisser, hun fik lavet der. Ja, jeg kan huske den gang, da jeg var barn, så når jeg havde været til tandlægen, og jeg havde været rigtig dygtig, så fik jeg altid et stykke legetøj. Og jeg kan huske, at man kunne vælge sådan nogle gebisser, der sådan klaprede. De var så sjove. Ja, mig og min bror, vi samlede på dem, og så lavede vi kapløb med dem, så skulle de gøre sådan med hinanden. Det var så sjovt. Ja. Og det kan være, at jeg skal hjem og finde dem frem efter det her. Men nu skal vi i hvert fald stille op til Tue, som er klar med en fantastisk sketch. Ja, det er han jo altid. Han er bare så sej. Altså, tænk engang. Hollywood med sine sketches. Det er altså sejt. Lad os stille om til ham. Se, hvad for en fantastisk sketch han er gang i. Hej, velkommen til Italien 20. Jeg har igen fundet en helt vildt sketch frem til jer, som... I selvfølgelig har æren af at se her i FDF TV, så jeg tænker bare, at vi skal i gang. Og den sketch, jeg skal spille, den hedder Chokoladebilen. Og når jeg er herover, så er jeg butiksejeren, og når jeg har det her på, så er jeg jo kunden. Så jeg tænker bare, at vi går i gang. Så hvis vi forestiller os lige, at jeg starter med at være her. Bare lige så I ser, hvordan det ser ud, så tager jeg lige min disk af her, ikke? Ja, okay,
så har I set det. Så tænker jeg bare, at vi starter nu, fordi vi starter med ham her over. Næste dag. Hej, jeg skulle hente min chokoladepinde. Jamen, den skal jo også have hjul, der kan dreje rundt. Ja, okay, vi tager et par tilbage i morgen. Næste dag. Vil du have den pakket ind? Nej, jeg spiser den bare med det samme. Jeg vil godt være god. Jeg håber selvfølgelig også, at I synes, at den her sketch var fantastisk. Og jeg snakker jer om, selvfølgelig synes I det. Tilbage til dig, Dolly. Mange tak til Tue. Jeg kan huske første gang, jeg så den sketch. Det var på den store scene til landslejr. Det var så fantastisk, ja. Og nu er han med i mit program. Det er så vildt. Men det er jo alligevel ikke det bedste indslag. Det bedste indslag i FDF TV, det kommer nu. Og det er selvfølgelig brevkassen. Så lad os få gang i hyggen. Så er vi klar til det. Jeg er så spændt på at se, hvad der er skrevet. Kære Donne. Jeg kan mærke, at den er helt galt med mig indeni. Jeg trænger virkelig til en lejrkæreste. Her forleden dag var det ved at gå helt galt. Jeg var lige ved at blive rigtig kærester med en af drengene fra min klasse. Ved du, om vi skal på sommerlejr i år? Hilsen, en desperat. Hej Victoria. Dejligt, du skriver ind igen. Ja, vi ved desværre ikke, om vi kan komme på sommerlejr i år.
Vi håber selvfølgelig. Men det kunne da også godt være, at du skulle tage og få dig en rigtig kæreste. Og ikke alle de lejerkærester hele tiden. Det vil din mor også blive glad for. Alle mødre ønsker sig en sød svigersøn. Gør du det? Hej FDF-brevkasse. Her forleden, da min mor sagde, at jeg skulle rydde op på mit værelse, fandt jeg min dolk under sengen, og jeg fik helt vildt meget lyst til at snitte. Har du nogen idéer til, hvad jeg kan snitte? Hilsen, William. Hej, William. Godt, at du fik ryddet op på dit værelse. Og det er da fedt, at du skal til at snitte igen. Og det er jo fars dag lige om lidt, så du kan jo snitte nogle nakkestøtter til din fars bil. Det er jeg sikker på, at han bliver rigtig glad for. Hej FDF. Jeg er begyndt på at tage knallertkørekort. I en bog, vi har fået, står der, at man skal være 15 for at køre knallert. Men lige meget, hvordan vi sidder, kan vi højst være 4. Hvordan gør man? Fra Lukas. Lukas, du er så sjov. Ja. For at tage knallertkørekort skal man være 15 år. Så når der står i din bog, at man skal være 15 for at køre knallert, så har det altså ikke noget at gøre med, hvor mange man skal være. Det har at gøre med, at du skal være 15 år. Man må faktisk kun være én på en knallert. Så det skal du huske. Et dejligt brev at slutte af på. Nå. Men vi ses igen i næste uge. Et farvel her fra Krea Kirstens hyggehjørne, hvor vi stadig har dejlig solskinsvejr. Vi er ved med at lave en masse sjove, kreative ting derhjemme. Og så et lille kreaknus fra mig. Hej hej. Og husk, hvis ikke er livet. Hej hej alle sammen. Jeg håber, I stadig vil lave lidt snacks derhjemme. Og husk, at hvis livet giver dig citroner, så lav limonade. Nå, hej derude. Jeg håber da, at I derude, I vil opfinde en masse sjove lege. Og husk, det kan altså ikke blive for skørt. Men ellers kan I altså også bare lege mine fantastiske lege. Og så vil vi så gerne sige farvel herfra, mig og Leo. Ikke også, Leo? Kan du sige farvel? Ja. Hej, hej! Jeg, dronningen FDF's protektor, vil også gerne sige af hjertet tak, for I har fulgt FDF-TV troligt. Ha, der troede I lige, hva'? Det er selvfølgelig bare mig, Tune. Men tak fordi I så med, men I kunne selvfølgelig heller ikke lade mere. Det er da så dejligt, at I kan få lov til at starte FDF op igen. Så kan I endelig komme til at mødes igen. Det bliver så skønt. Men det betyder så også, at FDF TV det lukker ned. Men det har jo været så skønt at filme til jer. Der har virkelig været mange skønne optagelser. Og jeg håber da selvfølgelig også, at I stadig vil kigge det lidt igennem en gang imellem. Og at vi er rigtig glade for alle de billeder, vi har fået, og alle de tips, I har sendt til Alberte, så hun kunne klare sagen. Og så har jeg en lille hilsen fra Dansedaisy, som også gerne vil sige ordentligt farvel, men hun har desværre ikke tid på grund af sin store karriere. Og det er jo ærgerligt, vi skal lukke ned. Men det er ikke helt farvel, for vi har nemlig oprettet en Instagram-profil. Så den kan I gå ind og følge. Den hedder fdf.tv, og der vil vi lægge en masse sjove billeder ind af alle os fra FDF-TV. Så vi kan jo ses derinde. Hej hej!